Lille, vil du fortælle lidt om, hvad vi laver her i Kreativ? Jo, det vil jeg godt. Mm. Ja, vi tegner og maler og strikker og laver smykker og dekoupage. Hvad er det, dekoupage er? Så lå med at klippe nogle billeder ud fra blade og lime på lærredet. Så kan jeg ikke lige finde på noget. Nej, det er også fint. Og der er jo altid åben hernede. Ja, Man kan altid bare gå ned, hvis man har noget, man gerne vil lave. ja. Er det rigtigt med det? Når man er færdig med en ting, så skal man huske, når man er færdig med ting, udrydde op efter sig, ikke også det? Det er rigtigt. Man skal huske at rydde op efter, så man er færdig med en ting. Er det ikke rigtigt, Carsten? Ikke helt rigtigt nu. Vi kommer snart. Vi skal rydde op. Det er godt. Og hvad er det her, Nele? Hvad er det? Hvad er det? Ja, det er en stør. En stør? En stør, ja. Okay. Hvad er det, Og en det stør er en kunst. Det er kunst. Det er en kunst, der. Det er flot kunst. Ja, det er godt klaret, ikke? Jo. Det er sådan lige en indianer. Er det hyggeligt at være nede og male? Ja, Det er hyggeligt. jeg skal da være male hovedet på dig. Jeg vil have valgt det. Tusind tak, det sætter jeg pris på. Ja, det kan jeg også stå. Det er svært at få af det maling, når man får det i hovedet. Du er så kød uden farver. Jeg er pænere uden blå i hovedet. Ja, ja. Man får mange komplimenter hernede. Ja. Det er smukt. Vi laver jo også, det gør vi også hernede, venindeklub, Ja, hvor man kan få farve i hovedet. ja. Ja, make-up og alt muligt. Ja. Du skal ikke se så mistroisk ud med det. Ja.